Jeg tror, for mit vedkommende har det været så meget forbundet med skam og miste kontakten til mit barn. Det er jo noget af det mest smertefulde, jeg nogensinde har oplevet. Vi er jo godt klar over, at det, når vi mister kontakt til vores børn, det er voldsomt. Og hvis det får lov til at fylde hver dag, jamen så er livet eddermame hårdt at leve. Vi ved afhængig af, hvad for et land vi kigger på, at mellem 10% og 30% af alle børn under 18 år, de mister kontakt til en forælder. Det har meget store menneskelige, men også samfundsmæssige omkostninger. Så tag det som en mand er skabt for at prøve at gøre noget positivt ved den udvikling. Og vi ved, at fædre specielt har svært ved at tale om det tab, der er. Den store sorg, som inkluderes i det her, det er jo ikke noget, man sådan går rundt og fortæller om til Gud og hver mand. Så det er ligesom om at finde ud af, hvem skal man egentlig tale med om de her ting. Det her 8 ugers forløb har fokus på dig som mand og handler om, hvordan føles det, når man oplever det, du har oplevet. Der går ligesom nogle gange, før de formår at finde ud af, okay, når jeg sad i familieretshuset og fik at vide, at jeg ikke måtte se mit barn, så kunne jeg ikke mærke det. Jeg blev tom. Det har gjort noget, at der er nogen, hvor man virkelig lytter til deres historie og sammenligner den med ens egen en til en. Så det der med, at man sidder ned sammen og snakker med nogle andre, man får den her fællesskabsfølelse af at være hernede, det gør noget helt andet. Ingen skal stå alene med de her udfordringer. Det skal de ikke, fordi at det er så hårdt at være i. Vi hører jo også, at folk de mister både arbejde og venner. Det er ikke i orden. Det handler om at have et netværk omkring sig, som kan bakke en op, når man har det svært. Hvis jeg nogensinde skulle komme videre og kunne være noget for mit barn den dag, hun vender tilbage, hvis hun nogensinde gør det, så blev jeg simpelthen nødt til at gøre noget. For ellers så ville der ikke være meget at komme tilbage til.